Så er vandene kommet over i den store kasse her. Ja, åh, du er dygtig, du sitter. Så der er ved at være plads til, at man kan lege. Og må sidde så fint lige der og putter. Hvad så? Kan lige vise, hvor dygtig I er. Pas på vandet, skal vi gå herover? Diego, hvor fanger du snoren? Hvad siger den, jeg hjælper du? De er simpelthen bare mega nuttede. Ja, I er så søde. I er så søde. Hej, du blå. Kom så, smukke. Nu, kom så. Hvad laver du? Hvad laver du? Kællepot. Nej, hvad laver du? Oh. Hej, Ella. Hvad laver du, mor? Jeg filmer lige valset af dig. Ja, det er bare hyggeligt, Ella. De kan rigtig godt lide dig. Ja. Se lige, hvor de kan lege nu, hva? Vil den jeg gerne op til dig? Ja. Det kan jeg da se, hun gerne vil. Nå, I gode venner. Mor er lidt krøllet, hun har lige været i bad, ikke også? Ja. Så hun er helt fin. Ja, hun kan godt lide det baby. Hun kan rigtig godt lide sin baby. Vil du prøve at holde en af de andre? Så de også lige kan komme op og sige hej. Prøv lige at se ham her. Søde Duplo. Vil du lige holde ham? Nå, det var godt. Han er bare også fin, hva'? Ja. Åh, hvor er han sød. Hej min familie. Det var godt, Duplo. Så mangler vi bare en lille Diego. Ja, der er Diego. Der er Diego. Hvem er du? Diego, han mangler jo en familie. Ja, sammen med mig. Sammen med dig. Vi håber, han finder en anden familie, for vi kan jo ikke beholde alle valpene selv. Jo. Synes du det? Om han er virkelig også nuttet. Så nu håber jeg, at der er nogen, der kigger med, der gerne vil have Diego med hjem. Ja. Ja. Så han ikke ender med at skal bo her, så vi har alt for mange hunde. Jo. Ja. Det kunne være hyggeligt. Han er så fin. Hva? Så må han godt ned og lege, ja. Din hund, den er lukket. Den er lukket. Åben og lukket. Den kan de lege med. Ja. Mm. Min hund er bare på her, mor. Ja. Jeg kan lige her. Hej, hej, Valpen. Så er det spisetid. Hvad så var? Er det lige mælk, de små? De små er ikke så små, men hva? Og så er det sovetid. Så faldt de i søvn. Hej, hej, så vi ses igen.